Jeg sidder her i den gamle byrådssal her på Kvindemuseet. Fordi Kvindemuseet bor nemlig i Aarhus' gamle rådhus, som ligger lige ved siden af Domkirken, som jeg kan sidde og kigge på lige nu. Den her sal, den er særlig, fordi her sad Danmarks første kvindelige byrådspolitiker, Dagmar Pedersen. Forestil jer, hvordan det har været at være hende og sidde her, alene kvinde i en sal fuld af mænd. Hun sagde ikke ret meget. Det har været svært at være de første kvindelige rollemodeller. Vi bruger bygningen, den her fantastiske, gamle, monumentale bygning, som vores største genstand her på museet. Via den her bygning, der formidler vi demokrati, magt og bevægelse. Bevægelser mellem kønnene. Kvindemuseet har boet i den her bygning siden 1984. Men før Kvindemuseet flyttede ind, der var det ikke bare rådhus, det var faktisk også politistation. Det var også hovedkvarter for Gestapo under 2. verdenskrig. Der er foregået rigtig mange dramatiske ting i det her hus. Vi har faktisk et skudhul lige nede i vores hoveddør. Men nu er det altså Kvindemuseum, og når jeg siger Kvindemuseum, så siger jeg også, at det er et museum for kønnenes kulturhistorie. Fordi museet det opstod ud af et behov for at synliggøre kvinders kulturhistorie. Den var usynlig. Alt det, der var spist op og slidt op, det er ikke blevet gemt og dokumenteret. Det ville det her museum. I dag der kan vi se anderledes på kvinders position i samfundet. I dag, når vi snakker køn og ligestilling, så snakker vi ikke kun kvinder, så snakker vi alle køn. Vi snakker om andre kønsidentiteter, vi snakker om maskulinitet. Tingene har ændret sig rigtig meget, og derfor har Kvindemuseets ansvarsområde også ændret sig. Det skete allerede i 2016, og vi har egentlig altid været det, men i særlig høj grad lægger vi nu fokus på netop relationerne imellem kønnene. Så vores ansvarsområde i dag er altså kønnenes kulturhistorie, og ikke kvinders kulturhistorie. Og det giver rigtig god mening. Fordi ligestilling, det er for os alle sammen. Og ligestilling og en øget ligestilling i vores samfund, det kræver alle køns indsats. Alle har noget at vinde her. Og det er vores dagsorden. Hele året rundt.